move. Seeing that. Lubricant and lingerie. I don't think the evening turned out the way she planned, do you? Jeg er jo ikke så meget at se endnu. Han læser aldrig til det, så. Men vi kan da, hvis det er. Der er jo ikke endnu i Italien, kan vi da tage de to tæver op. Nej, det er godt nok, ved du hvad, det kommer. Altså, der er ingen grund til at... Det er mere...